Velkommen til. I dag skal vi dykke ned i en virkelig fascinerende bunke noter om hjemmelavet elektronik. Ja, det er en spændende samling. Vi taler om alt fra helt simple musikafspillere og automatiske plantevandere til noget så avanceret som et AI-system, der svarer på sms'er. Og kilderne er jo ikke bare tørre manualer, vel? Nej, slet ikke. Der er selvfølgelig projektvejledninger og lister med komponenter, men der er også det her sæt noter, der kalder sig selv Codex Obscure. Det lyder ret stemningsfuldt. Det er det. Det taler om ritualer og transmutationer. Ja, og vores mission i dag er vel ligesom at afkode de her ritualer. For bag alt det poetiske sprog gemmer der sig jo nogle helt fundamentale principper. Okay. Altså principper, der binder alle de her projekter sammen. Vi skal se på, hvordan sådan en lille hjerne, en mikrocontroller som en Arduino, kan blive en bro. En bro mellem kode og den fysiske verden. Lige præcis. Mellem det digitale og det håndgribelige. Og vi skal kigge på de typiske faldgruber, og ja, de ret geniale løsninger, der opstår, når man bygger tingene selv. Lad os starte et godt sted. Noget sjovt. At skabe lyd. Det er altid et godt sted at starte. Et af de første projekter er et lille transportabelt klaver. Meget simpelt. Bygget op om en Arduino Nano, 5 trykknapper og så et 3D-printet kabinet. Lige til. Ja, og en lille højttaler. Kilden nævner det som en oplagt gaveidé, og det virker det jo også som. Og det er jo den perfekte illustration af det allermest grundlæggende princip, vi taler om. Altså input, proces, output. Præcis. En fysisk handling, et tryk på en knap, bliver oversat til et digitalt signal. Mikrocontrolleren læser det og genererer så et output. I det her tilfælde en tone. Det er den simpleste form for interaktion. Okay, så lad os gå et niveau op. En hjemmelavet MP3-afspiller. Her er det jo ikke bare en simpel tone, vi snakker om. Det er komplekse lydfiler. Netop. Projektet bruger en Arduino Uno, en DF-player Mini til at håndtere selve filerne, en LCD-skærm og en drejeknap. Ja. Men her støder vi så på den første store udfordring i DIY-verden, kan jeg se. Det her DF-player-modul. Ja, den er berygtet. Kilden beskriver det som notorisk frustrerende. Der står, at kun 4 ud af 5 købte moduler virkede, og et af dem gik endda fysisk i stykker. De er ret sarte. Lige præcis. Og det er ikke kun hardwaren. DF-playeren kræver, at du følger nogle meget, meget specifikke ritualer, som kilderne kalder det. Ritualer. Hvad vil de sige? For eksempel skal filnavnene være nummereret 0001.mp3, 0002.mp3 osv. Men det er ikke engang det vigtigste. Nå. Modulet indekserer slet ikke filerne efter deres navn. Det kigger på den rækkefølge, de fysisk blev kopieret til SD-kortet i. Vent lige lidt. Mener du seriøst, at hvis jeg kopierer fil 4 før fil 2, så tror afspilleren, at fil 4 er nummer 2 i rækken? Præcis. Fuldstændig. Det er en klassisk faldgruppe. Men det er jo vanvittigt. Hvem designer sådan noget? Velkommen til en verden af komponenter, der koster 7 kroner stykket. Det er et klassisk eksempel på en ingeniørbeslutning, der sparer mikroskopiske mængder hukommelse i modulet, men skaber maksimal forvirring for brugeren. Lige præcis. Det viser bare, at en stor del af processen er fejlfinding og finde de her kreative workarounds. Okay, så hvad er løsningen på det her filkaos? Den mest pålidelige metode er det pureste ritual. Formater SD-kortet, altså helt rent som FAT32, og kopier så filerne over. En af gangen i den korrekte rækkefølge. Okay, en efter en. Ja, der nævnes også noget software, DriveSort, der kan tvinge rækkefølgen igennem. Men det viser jo, at man lærer at tæmme hardwaren, ikke kun koden. Og der er en bag løsninger på hardwareproblemer. For at undgå et højt pop fra højttaleren ved opstart, bruger man en transistor. Ja, til at holde højttaleren frakoblet i de første par sekunder. En slags forsinker. Smart. Og hvis der er støj i lyden, kan man sætte en diode ind for at sænke spændingen en lille smule, fra 5 volt til omkring 4,3. Og det er jo essensen af at bygge selv. Man lærer at diagnostisere og løse problemer, der rækker langt ud over selve koden. Okay, lad os gå videre til en anden kategori. Dem, der måler og observerer verden. Ja, her ser vi den anden side af mikrocontrollerens funktion. Det, som Codex Obscure kalder sansningsritual. Sensorer. Systemets øjne og ører. Fænomener, temperatur, lys, klarhed til digitale værdier, som Arduinoen kan forstå. Et godt eksempel for kilderne er en datalogger til vandkvalitet. Den har en DHT11-sensor til temperatur og luftfugtighed, en turbiditetssensor til vandets klarhed. Og en TDS-sensor, til opløste partikler.
og alt gemmes på et SD-kort. Men ligesom med DF-playeren er der et vigtigt ritual her. Turbiditetssensoren skal kalibreres. Hvordan foregår det? Jamen ved opstart skal sensoren simpelthen placeres i helt klart vand. Okay. Så venter koden i 5 sekunder, måler spændingsniveauet fra det klare vand og gemmer den værdi som en reference. Kilderne kalder det en hellig standard. En baseline. Lige præcis. Alle fremtidige målinger bliver så sammenlignet med den standard for at beregne, hvor uklart vandet er. Uden den kalibrering er dataene jo meningsløse. Ja, det er ret smart. Det kan måle i 2 områder, 0-4 volt og 0-20 volt. Og det smarte er, at det selv skifter mellem dem. Præcis. Og det gøres med en spændingsdeler bygget af modstande. Den kan skalere de høje spændinger ned til et niveau, Arduinoen kan håndtere, altså under 5 volt. Og hvordan skifter den så? Med 2 små relæer, som styres af koden. De afgør, om signalet skal gå direkte til Arduinoen for de lave spændinger, eller gennem spændingsdeleren for de høje. Okay. Koden tjekker simpelthen, om spændingen kommer over en grænse, f.eks. 4,9 volt, og så skifter den automatisk. Det er et perfekt eksempel på, hvordan software og analog elektronik kan arbejde sammen. Okay, vi har skabt lyd og målt verden. Nu bliver det rigtig interessant, når projekterne begynder at gøre noget. Ja, handlingens ritual. Og et perfekt eksempel er det automatiske plantevandingssystem. Ja, det er en klassiker. Her bruger mikrocontrolleren data fra sine sensorer til at give kommandoer til den fysiske verden. Systemet fungerer ved, at en fugtighedssensor i jorden mærker, om planten er tør. Hvis den er det, sender den et signal til Arduinoen. Som så aktiverer et relæ. Præcis. Og relæet tænder for en lille vandpumpe, der vander planten, indtil sensoren igen registrerer fugt. Sense, decide, act. Sanse, beslutte, handle. Det har endda en skærm, der viser et trist ansigt, når jorden er tør, og et glad ansigt, når den er fugtig. Det er et klassisk kontrolsystem, og en vigtig detalje her er strømforsyningen. Pumperne bruger jo alt for meget strøm til, at Arduinoen kan drive dem direkte. Nej, den vil brænde af, vil den ikke? Jo, det vil den. Derfor bruger man et relæ, en slags elektronisk kontakt, som lader den laveffekt Arduino styre en separat, kraftigere strømkilde til pumperne. Så man adskiller strømkilderne. Det er en afgørende lektie for enhver, der bygger elektronik. Fra planter til kunstig intelligens. Et af de mest ambitiøse projekter er Tether, en AI-assistent, man kan sende sms'er til. Ja, her tager vi et stort skridt. Den bor i en forseglet boks. Du sender en sms, og den svarer. Den bruger en ESP32 mikrocontroller og et GSM-modul med et SIM-kort. Og for at formulere svarene bruger den Wi-Fi til at kontakte ChatGPT. Lige præcis. Det er et fantastisk eksempel på det, kilden kalder den digitale konversation. Systemet er jo en oversætter mellem 2 vidt forskellige kommunikationsformer. SMS-netværket og internettet via en API. Netop. ESP32 er hjernen, der modtager en sms, sender indholdet til skyen, modtager et svar og sender det tilbage som en ny sms. Og for at blive temaet med uventede løsninger, en automatiseret foderautomat til katte. Den er designet til at holde nabolagets katte væk. Haha, hvordan løser den lige det problem? Den bruger også en ESP32. Den scanner efter et specifikt Bluetooth-signal fra et Apple AirTag. Som sidder på den rigtige kats halsbånd. Præcis. Hvis den rigtige kat ikke er i nærheden, lukker en servomotor låget til madskålen, og så lyder en buzzer for at skræmme den ubudne gæst væk. Det var en utrolig kreativ anvendelse af det sikrede kammerprincippet. Her er sensoren jo ikke en måling af et fysisk fænomen. Nej. Den verificerer en digital identitet. Og handlingen er ren kinetisk kraft, en motor, der nægter adgang. Så hvad betyder alt det her? Vi har set projekt